Så er jeg landet i Las Vegas, og jeg har lige ting godt at vise dig. Det her, det er en automat. Jeg prøver lige at gå lidt tilbage, så du kan se den. Der, så er den. Det er en automat fyldt med sådan nogle sprogbånd, eller sprog, okay, ikke bånd, men sproghalløjer til computeren for noget, der hedder Rosetta Stone. Det er, som du kan se, en automat, og det betyder jo et eller andet sted, at det kræver ikke det store med hensyn til personale. Man går herover, og så kan man bruge sit kreditkort. Når man har gjort det, så får man sådan en sprogholdøje til en $200-$300. Så hvem bliver det første, der stiller et eller andet op i Kastrup Lufthavn? Det kan være, der allerede står en. Jeg har ikke set det, men eller andre steder. Det er jo ikke så uinteressant, fordi normalt så kan man sige, at man kunne sælge sodavand, man kunne sælge kaffe og den slags. Ja, der er set pizzaautomater og pomfritautomater. Men prøv lige at tænke over, hvad der egentlig kan komme sådan en automat der, og hvem bliver det første, der begynder at stille dem op?